værelse, hvor der er 3 drenge. Jo! Hvad så? Velkommen til vores crib. Det er fandme hyggeligt. Jeg tror det godt. Ej, det bliver så fedt, hvis du starter her i år. Eller næste år. Altså, et år på Broby, det glemmer du bare overhovedet ikke. På nogen som helst måde. Det her, det er 28. Prøv, det er min nye Jordan 54 260. Det er så fucking godt, det her. Ja, du har været en god sko, Buska. Fucking god. Åh, ja. Jeg elsker min sko. Dejlig. Ja. Ej, det bliver meget fedt år på Broby. Jeg hedder Andreas Jeppesen, og i den her uge der skal I følge mit liv på Broby Sports Efterskole, og hvordan det er at være elev her. Kan du lave pumper? Hvad? Var det sjovt at pumpe i tår? Ja. Så jeg tænkte på, om du ikke ville med op til mig senere. Jeg har fået nyt undertøj. Så jeg vil helst ikke låse mig fast på noget, men det kunne godt ske. Altså, du er jo mega sød, og jeg kan ret godt lide dig, så det vil være rigtig hyggeligt. Jamen det ville også være hyggeligt. Men jeg vil helst ikke, altså. Jeg skal ikke låse mig fast på noget endnu, det kan godt være, der kommer andre planer. Jeg skulle faktisk, lige snakke, du ved, lektie noget dansk stil, det er ikke, nej, det er ikke fedt, nej. Men ja. Sofie! Hvorfor har du ikke skrevet til mig? Det gør mig mega ked af det. Hvad mener du? Det er dig, der har gang i alle mulige andre? Men jeg har kun øje for dig. Det har jeg lidt svært at tro på. De andre var bare tidsfordriv. Hvorfor flytter du så helt vildt meget med dem? Jeg ved det ikke. Det var der, jeg gerne vil have. Det har bare lidt svært at tro på. Jamen, altså, jeg må undskylde, jeg ikke har skrevet den sidste uge, men min hund er lige død. Og jeg slet ikke kunne overskue noget. Er du okay? Nej, det er hårdt. Er noget, jeg kan Det var bare så dejligt. Hvad laver I? Hvad mener du? Jeg er høns min kæreste. Må du se, han ikke er? Det er der. Vil du være med at skride? Ja, hvad med dig? Hvad vil du skride? Hvad? Vil du være? Altså, ikke med den ring. Hvad sker der? Jeg håber ikke, du klogere på det. Hej venner. Hej Torsten. Jeg har sendt jer en mail, så hvis I går ind på Broby, så har vi om mariose og mitose. Det bliver pissefedt. Jeg har arbejdet på det hele natten, så værsgo at gå i gang. Og jeg ved, I synes, det er rigtig sjovt. Lige om lidt, så skal I have hjemmelavet burger. Så kan I have en rigtig god dag. Hvem må
det var heller ikke. Har I haft en god dag, piger? Nej. Jeg har flækket min negl, og vi går på fucking morgenløb, og det er en lorteskole, og jeg gider fandme ikke det her pis mere. Og jeg slår nakken, og det der med, at jeg skulle stå tidligt op, og jeg magter ikke mere. Bare det, vi har timer. Hvad fanden er det for det pis? gider vi ikke. Jeg ved, der finder på sådan noget pis. Hej piger, har I fået noget godt at spise i dag? Nej, ikke rigtigt. Køkkenæmmerne, de laver sådan ulækker mad, og vi er tidligt op, og jeg gider ikke mere, og jeg vil bare bruge alle mine penge på pizza og brusen, fordi jeg er så sulten hele tiden. Jeg kan ikke lide deres mad. Har du haft en god dag? Nej, det har virkelig bare været noget lort alle sammen, og jeg magter ikke det her overhovedet igen. Hej unger, har I hygget jer i dag? Nej, jo, lige indtil jeg fik at vide, at vi skulle gøre rent. Bare kraftigt med lort. Det gider jeg ikke. Jeg kan ikke magte det. Nej. Lort. Hej, har I oplevet noget sjovt i dag? Nej, vi har haft dus. Hvad regner nu? Hej piger, har I noget godt at sige i dag? Nej, det er bare sådan en dårlig dag, og bare hoster hader, og ja, det er syg. Drenge, fortæl mig noget positivt. Har I haft en god dag? Jeg har fået taget min fucking elcigaret. Nej, jeg har ikke. Det er virkelig